Windows wide, the curtains fly to catch the evening breeze. Without you here to keep me warm, believe I'd rather freeze. Jeg har tilladt mig selv rigtig meget at følge de muligheder, som kommer og byder sig, og også følge de ting, jeg havde lyst til. Så det har ikke været så drevet af hvad ville det logiske næste skridt være. Så jeg lagde ud med at undervise praktikskolen i Aarhus, lige da jeg blev færdig. Og efter nogle år der fik jeg muligheden for at tage til New York og blive involveret i et projekt, der ligger lidt nord for New York, hvor vi var bygget en skole op, hvor vi arbejdede med lidt alternative måder at tænke uddannelse på. Så sådan det der spænd imellem mig at uddanne, og så selv have fingrene i noget meget konkret bygget designopgaver, og gerne hvor det også bliver lidt støvet og sådan noget, over til det mere undersøgende som kunstnerisk udviklingsarbejde. Det er sådan egentlig sådan det spændvidde i min karriere har. Oh, about dreams I keep. Det har selvfølgelig været meget nemmere at blive færdig og få et job og gå på det job hver eneste dag og især få sin lønseddel i hver slutning af hver måned. Jeg tror, at egentlig den største udfordring, det er jo hele tiden at skulle være, hele tiden skulle navigere og hele tiden at skulle være sin egen drivkraft. Fordi det er rigtig hårdt. Rigtig hårdt nogle gange, men det er også super befriende. Og det giver en rigdom i de projekter, og et spændvidde i de projekter, jeg beskæftiger mig med, som jeg ikke tror, jeg ville have fået, hvis jeg sad i et quote-unquote fast job. Jeg tænker stadigvæk nogle gange på at få det. Nogle gange tænker jeg også, det ville være godt at have i nogle perioder. Det der med at planlægge, selv at få alting til at ske hele tiden. Det er den største udfordring. Og så er det vigtigste er jo at finde nogle rigtig gode legekammerater. Det hjælper rigtig meget. Og så ikke at være bange for det. Og der er dage, hvor jeg er bange for det. Der er dage, hvor jeg er bange for, om det kommer til at gå, og hvad der nu skal ske. Men det er de færreste dage. Altså dagpengesystemer og systemer generelt, når man lever den type professionelle liv, jeg gør, er bare det er rigtig svært at matche. Altså, jeg passer ikke ind i de der bokse. Den måde, jeg tjener penge på, passer ikke ind i de der bokse. Og den måde, jeg nogle gange ikke tjener penge på, passer i hvert fald ikke ind i de der bokse. Og det gør bare, at i hvert fald personligt, at jeg kommer til at stå på ydersiden af systemet. Så jeg kan ikke rigtig drage nytte af det på den måde, som jeg skulle kunne. Så selvom jeg egentlig havde optjent min dagpengeret, og troede jeg var beskyttet, så kom jeg jo hjem, og så viste det sig, at det var jeg ikke. Og har så valgt at klare mig selv og klare mig uden. Og det kan jeg også sagtens. Men det er da rigtig ærgerligt, at fordi man arbejder lidt på kanten af, hvordan man normalt gør, at man så ikke kan have den samme beskyttelse. Det synes jeg da.